Halløj derude. Ja, efter nogle uger, hvor jeg har været væk, og Kasper har taget sig rigtig godt af kanalen her, ja, så er jeg altså tilbage på skærmen. Og i den forbindelse vil jeg gerne lige skynde mig at sige, at det er super fedt at se, hvor godt du derude, I derude, har taget imod Kasper som medvært på kanalen her. Det er rigtig fedt at se, så tusind tak for det. Og som altid, så har jeg jo en lille video til dig i dag. Og den skal altså handle om et meget kendt eksperiment tilbage fra starten af 1960'erne, som gik på, at man ville undersøge, om ganske almindelige mennesker er i stand til at være onde ved hinanden, hvis de får at vide, at det er nødvendigt. Men inden vi tager et nærmere kig på det, så kan det være, at jeg lige skal fortælle, hvorfor det egentlig er, at jeg har været væk i et stykke tid. Og ud over at alt det her med coronavirus har gjort, at mange af os desværre har været nødt til at blive hjemme, ja, så har jeg altså været på hospital. Men det er altså ikke været, fordi jeg har været syg. Det er simpelthen fordi, som nogle af jer godt ved, som har fulgt med på Instagram, at jeg har fået en søn. Det foregik på Hvidovre Hospital i en afdeling, der virkede nærmest helt tom for mennesker. Og det var selvfølgelig, fordi man forberedte sig på at bruge en masse mandskab og kræfter og ressourcer på at behandle folk ramt af coronavirus. Det var virkelig mærkeligt at opleve, og det var simpelthen stilhed før stormen, fik jeg at vide af en af portørerne derude. Men heldigvis så ser det jo ud til at gå den rigtige vej, i hvert fald i øjeblikket, i forhold til indsatsen mod coronavirus herhjemme. Og ja, de sidste par uger har jeg jo bare brugt derhjemme på barsel. Så mere dramatisk har det altså ikke været for mit vedkommende derhjemme. Og nu skal vi også til at videre. Vi skal nemlig tale om det her berømte eksperiment, hvor man ville se, om man kunne gøre ganske almindelige mennesker til bødler. Hvor langt er et menneske parat til at gå i sin lydighed over for en autoritet? Ja, det var det her spørgsmål, den amerikanske socialpsykolog Stanley Milgram satte sig for at finde svaret på i begyndelsen af 1960'erne. Ved hjælp af annoncer, der søgte han mennesker, som ville deltage i en undersøgelse. Milgram lod deltagerne tro, at undersøgelsen den skulle handle om, hvordan straf påvirker indlæringen. I virkeligheden handlede undersøgelsen om noget ganske andet. Men 40 personer meldte sig altså til eksperimentet her, og i juli 1961 indledte Milgram sine forsøg. Ved ankomsten til universitetet der blev deltagerne mødt af en forsøgsleder iført kittel, og af en anden person, de fik at vide, også var deltager i forsøget. Men i virkeligheden var den her anden person Milgrams assistent. Forsøgslederen trak nu lod om, hvordan rollerne som elev og lærer skulle fordeles. På forhånd der havde Milgram dog arrangeret det sådan, at forsøgspersonen altid blev lærer, imens hans assistent fik rollen som elev. Forsøgslederen bad så læreren om at straffe sin elev med stød, hvis han eller hun svarede forkert på de spørgsmål, læreren stillede. Og for hvert forkert svar skulle læreren øge strømstyrken. Forsøget foregik sådan, at læreren og eleven de var anbragt i adskilte rum, men med lydforbindelse imellem, så læreren under hele forløbet kunne høre elevens lidelser, når eleven fik stød. I virkeligheden så fik eleven slet ikke stød. De lyde, der udtrykte smerte, de var altså indspillet på en båndoptager. Når strømstyrken så blev højere og højere, så skulle eleven begynde at banke på væggen, klage over dårligt hjerte, skrige og til sidst lade som om, at han var bevidstløs. Hvis forsøgspersonen nægtede at give mere stød i løbet af forsøget, ja, så blev forsøget afbrudt. The experiment requires that you go on and teach him. If he refuses, I won't. Whether the learner likes it or not, we must go on until he's learned all the words. Take the check back. I'm not going to hurt the guy. Men ellers så stoppede det faktisk først, når han havde sendt en dødelig dosis strøm på 450 volt gennem sit offer. Og hvor langt gik de her forsøgspersoner så? Hvor meget strøm var de villige til at sende igennem eleven på den anden side af væggen? Go on, teacher. Hey, 375 volts. I think something's happened to that fellow in there. I don't get no answer. He was hollering with less voltage. Can't you check in to see if he's alright, please? Not once we've started. Please continue, teacher. Jo, det er altså det vilde, og faktisk også det ret skræmmende ved det her forsøg. For uanset hvor meget offeret på den anden side bad om noget, og uanset hvor meget modvilje og ubehag læreren, altså forsøgspersonerne, havde, ja, så adlød de alligevel ordre, fordi autoriteten, altså forsøgslederen, fastholdt, at det var nødvendigt. 390. Continue, please. Something's happened to that man there. Forsøgslederen fik nemlig alle 40 deltagere til at sende 300 volt gennem manden i stolen, mens hele 65% af deltagerne var villige til at gå hele vejen og sende dødelige stød på 450 volt ind i kroppen på et andet
menneske. Ja, det var altså beretningen om det berømte og også skræmmende Milgram-eksperiment fra 1961. Som sagt, så var der jo ikke nogen, der fik stød i virkeligheden, men forsøgspersonerne, de troede altså, at det sendte strøm direkte ind i kroppen på et andet menneske. Og størstedelen af dem, ja, de var altså også klar til at sende en dødelig dosis afsted mod personen på den anden side, hvis de fik at vide, at de skulle. Lidt vildt at tænke på, ikke? Ja. Men det var altså alt, hvad jeg havde til dig i dag. Jeg håber, du nød dagens video. Jeg har i hvert fald i den grad nyt at være tilbage. Hvis du kunne lide den, så kyl endelig et like efter den. Det vil jeg blive super glad for. Og selvfølgelig, følg kanalen her, hvis du da ikke allerede gør det. Tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!